Jeg hedder Simon Flaugborg. Jeg er 19 år gammel, kommer fra Skjern, går på skole på Herningsholm Erhvervsskole. Tillykke med Danmark mesterskabet. Hvad fik dig til at stille op til DM i Skims? Jamen det gjorde... oprindeligt fik jeg inspiration selv fra Skills for nogle år siden, da jeg gik på efterskole. Og det så egentlig ret spændende ud, og så startede jeg på uddannelsen, og det gik faktisk rigtig fint. Har det været hårdt at være igennem de her dage? Ja, det har det. Det har det i hvert fald. Nogle meget intense dage. Der er ingen tvivl om, det har taget hårdt på energien. Det har det. Man har været tabt, når man kom hjem. Det har ikke været svært at falde i søvn. Det har bestemt ikke. Kan du pege på, hvad der har været det hårdeste, eller det sværeste, eller det mest overraskende for dig ved konkurrencen? Det hårdeste, synes jeg helt 100%, det er tidspresset. At der er så mange ting, der skal nås på de timer, vi nu har til det. Det synes jeg helt klart, det er det hårdeste. Og jeg er ved med at holde et højt tempo, også uden at lave fejl. Fordi man er godt klar over i baghovedet, hvis du går hen og laver nogle fejl, så kan det hurtigt koste en mulig sejr.